hjertet af Aarhus bor to unge mennesker. De hedder Clara og Jonas, og de øver sig hver dag på at være voksne og kedelige i en verden fyldt med lidt for gode serier på Netflix, t-shirts med Ninja Turtles og til tider lidt for mange drinks i fredagsbar. Alt sammen fra det vigtigste perspektiv af dem alle sammen. Lavkageperspektiv. Sådan, nu skulle jeg vist gerne hjem. Hej så. Nu er det ved at være noget tid siden, at jeg sidst har haft gang i kameraet, så går være, jeg er lidt rusten. Men nu er det, fulden igen, så der har lige været en lille julepause for mig. Det er januar, og Jonas er taget til Tjæreborg for at se sine forældre og sådan noget. Og jeg skal til Aalborg i morgen. I aften der skal jeg ud sammen med min veninde Mette, som I har set før. Og vi skal spise noget ulækkert kinamad, og så skal vi høre noget musik. Og vi har ingen idé om, hvad det er endnu. Så det bliver spændende. Men jeg tager kameraet med, og jeg håber, I kan lide det. Ekstravagant. Nej, okay, måske ikke så meget. Det her er aftensmaden. Åh ja, det er godt at være studerende. Jeg har ingen idé om, hvad jeg har valgt. Jeg har ikke spist der før. Eller jeg har spist der, men jeg har ikke spist sådan noget boksmad. Jeg har fået der er en penis i min mad. Det er som om, han ikke vil stille skarp på den. Men prøv at se. Ej, den er også lidt sad. Den er lidt trist. It's a sad penis. Men se. Om, nom, nom. Ej. Ej, nej, klar. Dog. Mette har kastet sig ud i at lave tegneserie med ormen Hank. Og det er ret fantastisk, som I måske kan læse jer til. Det er ikke også rigtigt, Mette. Det er Mettes nye levevej. Hun er så klar. Det er nu, hun skal høre. Jeg dropper ud af universitetet. Nu. Lige nu. Fordi du skal være kunstner. Det er altid en god beslutning. Jeg har det kunstneriske blik. Jeg har set virkelig mange film om, hvordan det er den bedste beslutning, man kan træffe, faktisk. Præcis. Også fordi man hører så mange succeshistorier omkring det sådan generelt. Jo, altså, folk, der var sådan det, virkelig altså, all in på det kreative. Hver andet menneske, man møder, det er jo bare sådan, de er bare droppet ud af det, de laver, og så bare lever at være kreativ. Det er en ting. Badeværelset på Atlas. Og vi var hjemme. Vi har hørt Æbekejser. Æbekejser. Og old news. Og det var alt sammen super godt. Og fedt. Det var virkelig hyggeligt. Ja, det var virkelig hyggeligt, at folk sad med, og man blev lidt kold i numsen og sådan. Lækkert. Ja, det var rigtig godt. Så jeg synes, det har været en succes. Og vi har aftalt, at vi skal ud og tage til flere gratis koncerter. Mere musik på, synes jeg, på det kommende semester, men alt for mig, altså næste støt. En mere musik i 2016. Fordi nu er det jo trods alt januar. Jeg har introduceret kameraet til, at det var januar i dag. Nå, nej, dejligt. For det har det ikke været i lang tid. Det har det ikke været tidligere. Det er først slutte i januar. Det er også svært. Det er ja. Så det er status pt. Og har du noget mere at tilføje? Hej mor. Sådan. Ligger det? Ja. Så er jeg hjemme igen og har været hjemme med Mette også. Hun bor ikke så langt derfra, så det var lige til at overskue. Men ja,
Det har været en rigtig dejlig aften. Nu er jeg passende nok fået min Atlas og Vauxhall puttetrøje på. Men det var ekstra passende. Men jeg synes, det har været en rigtig god aften. Og det er også det er så lang tid siden, jeg sidst har været ude og bare høre musik og bare lade sådan omslutte en. Så jeg er glad. Jeg er glad og træt. Jeg skal jo op i morgen relativt tidligt, så jeg kan komme til Aalborg. Så nu vil jeg begynde med at putte mig i seng. Ja. Så det var det for i dag. Godnat. Jeg skal lige have pakket færdigt, og så skal jeg op til toget, og så drager jeg mod det høje nord. City. Eller bare Aalborg by. Jeg ved ikke helt, hvor vi er. Hvad er det? Vesterbro er derude. Derude er Vesterbro. Ja. Så der ligger bag dem, der vil blive bygget. Der er Libyen er lige derude. De tre er, det er Nørresundby. Så nu er vi rigtig på tur. Og jeg er på Kirsten Sørensen. Det er mig og Kirsten, da vi var 17 år gamle, har vi jo været. Det var i første G, var det? Jo, ja, i april. Så vi har været jeg kan ikke huske datoen. Jeg kan huske, det var i april. Men jeg ved ikke, hvorfor jeg kan huske det. Jeg altid kan huske, det var i april. Jeg kan huske, at jeg kom for sent til den sidste træning, hvor jeg var træner for Dangehold. Kom for sent fra. Jeg kan også godt huske, at du skulle løbe fra, ja, fra vores fede session. Ja, så tror jeg faktisk, at jeg tog bybussen i den forkerte retning. Det er dumt. Jeg skulle også tilbage i går. Og det her, det er et billede fra, da Kirsten blev student, som jeg har taget, faktisk. Fordi Kirsten og jeg, vi gik gymnasiet sammen. Hvad siger du? Og nu har vi lavet sorte toast. Altså toastbrød. Men ja, det er et billede af Kirse og familien. Med en flot hat. Og Kirse og Kirses forældre. Skal vi se Kirse der? Ja, det dufter også dejligt brændt. Ja, det er så godt, ikke? Om. Det er mega flot. Det er fordi, Kirse, fortæl lige, hvad du studerer. Jeg læser kommunikation, digitale medier. På Aalborg Universitet.
Og det her, det er der, hvor de er blevet flyttet hen nu. Og det ser sgu meget lækkert ud. Det er sgu meget lækkert. Og nu skal vi finde os en kop kaffe. Dit nye hus. Den er virkelig grim. Vi er lige ude i badeværelset på ministeriet, hvor der er en guide til, hvordan man vasker sine hænder. Hvilket jeg tænker er passende i det voksne mennesker, der går på den institution. At de i hvert fald lærer det i en alder af plus 20 år. Ja. Prøv nu at se alle mulighederne for fuglen da. Det her klip er især til dig, Christian, fordi Kirsens universitetsbygning har en sådan en, hvad hedder det? Det er en manuel Starbucks. Jeg tror, at man lige selv skal stå og lave. Automat. Ja, en automat, hvor man lige får lov til at der står og prikke sin egen kop kaffe ud. Men jeg tænker, at det er sådan en her, du skal have købt dig, Christian. Den fylder ikke ret meget. Tydeligvis ikke. Prøv at se. Se, hvor lidt den fylder. Sådan. Det er ekstra godt. Ingen sag. Og jeg er glæde i en kop. Vi kommer tilbage i lejligheden. Kirse er i gang med at klippe roser. Hvordan går det, Kirse? Yes, det kommer selv. Det er dumt. Det er overhovedet ikke slemt, den her, men det går nas. Det er torne. De sidder typisk på roser. Du satte ham lige skarp i dag. Jeg er lige skarp i det. Vi har været ude i verden, og vi gik på en gade, og så duftede det pludselig helt vildt godt, og så var det åbenbart, fordi det var et bageri, og jeg kan ikke stå for bagerier. Så Kirsten har overvist mig om, at jeg skulle købe en chokoladebolle, og den er der i. Kirsten siger, det er de bedste chokoladeboller. Så ja, du havde ret. Det er virkelig måske noget af det bedste, jeg nogensinde har smagt. Det er virkelig godt. Og den her bolle har kostet 11 kroner, og jeg føler, den investering. Min sjæl er glad. Den her januar blev ikke helt lige så sund, som jeg havde planlagt. Du er på ferie. Men jeg er på ferie. Du har ikke bare ferie. På ferie. Hos hvad? Hvad? Hos hvad? Tante Kirse. Faster Kirse. Du skal finde ud af, hvad det er, du gerne vil være. Onkel Kirse. Jeg tror ikke, jeg vil være onkel Kirse. Nå. Men du skal lige have besluttet dig for en titel til, når vi skal have børn, Maja Jonas. Ja, tante. Tante Kirse? Ja. Nej, det er meget sødt. Der er en moster i dem, og der vil være en faster Signe. Signe har fået lov til at være moster Signe, for hun vil virkelig gerne være moster Signe. Nå, så vil jeg gerne være faster. Faster Kirse? Ja, fordi jeg vil aldrig faster. Vores børn kommer til at være så forvirrede. Ja. Jeg vil aldrig faster, fordi jeg skal sige det bare. Seriøst? Ja. Ja. Faster Kirse i det, yes.